man er mange i husstanden, så tjener man rigtig mange penge ved det, for så har man mange stemmer. Men, og det skal gå til at betale en person for at sørge for, at der bliver slået græs her og holdt og vedligeholdt omkring. I første omgang, så kan man jo altid se, hvor stor formuen bliver, så kan vi jo altid købe flere gadekærer op og så udvide projektet. Udover det er der ikke så meget mere i det, fordi det bliver et fællesareal, som kan bruges. Det er også meningen, at der skal være en bænk og en bord, og vi skal have fundet en eller anden grundlovstaler. Nej, det vil sige, men det kunne det også bruges til. Og jeg har også foreslået i dag, at man kunne lege det ud til japanske bryllupper, men det er nok så langt, at vi ikke kommet endnu. Men i bund og grund er det bare til fælles gavn og glæde, og så lidt bedre udsigt, når man kommer rundt om hjørnet og sådan i det hele taget. Det var her jo i forvejen. Så der var jo ingen anden grund til at se at komme i gang med at få det ryddet, og det er så langt, at vi er kommet. Jeg skal sige, at i morgen bliver der sået græs, så lige ved så bliver det grønt her også. Så jeg har simpelthen ikke mere at sige.